Strofe 2. Er lyset i planeter kun, som ej kan se og mæle, er ikke ordet i vor mund et lys for alle sjæle. Det giver os for ånders syn, som solens skin for kroppe, det slår i sjælen ned som lyn fra skyerne hist oppe. Yes, og så har vi så lavet sådan en oversættelse til nutidig dansk, for ligesom at få en lidt bedre forståelse af strofen. Og den er således. Er oplysningen, lærdommen i planeter kun, som ej kan se eller snakke, tale, er ikke ordet i vor mund en lærdom for alle sjæle. Det giver os ånders syn, som solen stråler for kroppen, der slår ned i sjælen som lyn fra skyerne deroppe. Og så i den her strofe, der beskriver han så viden som en god ting. Og han sammenligner den med solen, da solen her beskrives som nid og blid, og solen er lige så god for sjælen som kroppen. Og det vil sige, at viden er også en dejlig ting. Og så er der en smule billedsprog i teksten, da han skriver, som solens skin for kroppe, det slår i sjælen ned som lyn. Der siger han, at solen er lige så god for kroppen som for sjælen som for kroppen. Og det er simpelthen det her som, der viser os, at det er en sammenligning.